Vi skal alle sammen have en sjovfest, så vi holder lige 3 sekunders pause. Så kan vi lige prikke sidemanden på skulderen. Stille og roligt, så kan man spørge på rav jysk. Det er det, vi lige har fortalt, man går tand om Jan Ries og min numsehulle der. Hvorfor er lige det show? Så kan vi lige svare sidemanden. Så kan vi alle sammen. Har du forstået, Mille? Godt, så er vi alle sammen med. De sagde, at du er langsomt betaler i øjnene, hvor vi er. Det er fint nok. Vi går alle sammen videre lige her til sidst. Så vil jeg bare fortælle jer, at jeg laver andet end at parodiere. Og jeg siger ikke, at jeg er god til andet parodiere. Jeg siger bare, at jeg laver andet end parodiere. En af de ting, jeg kan, det er noget, der hedder mimning på tid. Og så sidder jeg begavet mennesker og siger, Andreas, mimning på tid, det lyder interessant. Hvad er det? Ja, det er at mime på tid for helvede. Vi lader tænke dig lige på. Det jeg kan, det er, at jeg kan mime samtlige roller i Shakespeare's Hamlet på 1½ sekund. Det var lige til en afslutning, vi viser jer. Kig godt efter, det går rigtig stærkt, Mille. Samtlige roller i Shakespeare's Hamlet mimer jeg på 1½ sekund. Og så lige kongen til sidst. Så. Der er I ikke imponeret. Nej. I tænker, Andreas Shakespeare, det er lille højpande. Kan du vise noget dansk? Ja, det kan jeg. Matador for eksempel, det er dansk. 7. afsnit af Matador, det er den med Daniel og hesten. Vi tager samtlige roller i 7. afsnit af Matador. Jeg mimer på 1½ sekund. Kig godt efter. Og så dør Kvind til sidst. Nej, ikke skide imponeret over det der, det kan jeg godt. Nej, jeg prøver lige at trække det lidt ned til mig. Alle roller i 7. afsnit af Matador. Kig efter, for det er faktisk ret imponerende. Vi starter stille og roligt med Maud Varnæs, hun løber rundt i en stuen, er lidt smule fjamske, som hun plejer at være. Hun går elegant over her Svang, der løber rundt i butikken og svinger lidt med håndleden. Han går elegant over i Oberst Hakkel, som vi har den overskægge. Oberst Hakkel går endnu mere elegant over i Nage Holger. Nage Holger har vi der. Han går vanvittigt elegant over i Jørgen Varnæs, som har vi der. Jørgen Varnæs lister stille og roligt i Birgitte Grå, hende har vi der. Der til Dan lidt og tuder, fordi han ikke fik den skide hest af sin far, og derfor dør Kvind. Ej, det er fandme ikke... Nå, okay, I hører det ikke lige mere nok. Okay, så vil jeg sige, her helt afslutningsvis, det var også en lortekarriere, jeg havde som mimer på tid. Jeg var til mødte en, hvad hedder det, på en højskole i Esbjerg, var på sådan en kursus, der mødte en anden kvinde i mimer, som jeg kommer til at indlede et forhold til. Og hun, det var frygteligt skål, hun var også ballonklog, så har man kedeligt liv, det har man altså lige. Når man siger, hvad laver jeg? Jeg mimer sådan lidt for tid i min fritid, har du anden interesse? Ja, jeg er også ballonklog, så skal jeg altså til at få noget job og en interesse. Men det var det altid den, jeg stod op. Og vi er nok på mit værelse, og nu fortæller jeg færdigt. Jeg kan godt mærke, at jeg har trukket så langt, nu fortæller jeg færdigt. Men Mille, jeg skal lige have dig og alle de andre piger til at holde sig for ørerne, for jeg skal lige snakke fortroligt med drenge. Det må vi altså gerne som julefrokost her. Tak, tøs, så lige holde jer for ørerne. Gutter, at få et blowjob af et ballonklog. Det er sgu nemmest, at jeg lige viser, hvordan sådan noget foregår. Mille, kan du ikke lige... Nej! Mille, jeg skal bare hurtigt i stolen. Du skal lige op til dig. Du skal bare rejse. Jeg skal bare lige låne i stolen. 6 sekunder. Bare lige gå op til de andre. Så bruger jeg lige i stolen her. Det er fordi, nu siger jeg, nu er jeg lige hentet mig omklog. Så kan I se, hvordan sådan noget foregår. Det er lynlås, Mille. Der er du fandme med, så må jeg heller ikke... Ha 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 ha!